Velkommen til Fantastisk Video Podcast. Mit navn er Kent Damgaard, og jeg er IT-konsulent, og så er jeg også med i to podcasts. Udover den her, den ene hedder Let's Start at Nine, det er en, hvor vi snakker om teknologi, og så har jeg et lille afsnit deri, der hedder Kents Corner, hvor jeg så snakker om populærkultur. Og når man laver sådan noget med kode, så skal man jo sørge for at få nogen, der er bedre end en selv til at kigge det igennem, så jeg har haft Marvel Morten til at lytte til et par afsnit, og han siger i hvert fald, at det med populærkultur, det er okay, det med teknologien, det var han ikke helt sikker på. Så er jeg med i noget, der hedder Metal Breakfast Radio, hvor vi drikker øl og snakker om heavy metal. Nu er temaet jo i dag er Lovecraft, og faktisk så har vores frygtløse leder, David Ingram, som driver podcasten, han har sin egen version af That is not dead, which can eternal lie, and with stranger ears even death may die. Tatoveret, og det så der kommer lidt Lovecraft ind der, men det meste af det, så snakker vi bare øl og røvler. Men det kan også være hyggeligt. Jeg skal fortælle lidt om Lovecraft, Howard Phillips Lovecraft. 10 bøger er det blevet til. Det er jo det tema, der er for de her, og der er sikkert nogen, der er ude, der, hvis det er rigtig Lovecraft-fan, så sidder de og tænker, men hvorfor har han ikke den her med? Den er da rigtig god, og vi har været nødt til at begrænse os til kun at tage de ting med, som man kan få hjem. Og det, fordi det er selvfølgelig meget sjovt for mig at sidde og fortælle om det, men det er lidt ærgerligt, hvis man tænker, at den må jeg da have, og så kommer jeg ned og får at vide, at den er udsolgt. Så derfor det. Lovecraft, han blev født i 1890 og døde i 1937, og han var vel egentlig sådan nærmest ukendt på det tidspunkt. Dem, der kendte ham, læste måske nogle af hans horrorhistorier i magasinet, der hed Weird Tales. Han var så samtidig også flittig skribent. Han havde en kæmpe korrespondance med andre forfattere, og hvor de udvekslede både historier og alt muligt andet. Og det er så de folk, der egentlig havde sørget for at holde hans minde i live i perioden efter. Og så, som tiden er gået, så er han så blevet opdaget, og specielt her de sidste 20-30 år, så er han sådan fået sit gennembrud, hvor man pludselig ser ham i alle mulige ting, brætspil og computerspil, film, tv-serier osv., og ting, der bliver inspireret af ham. Weird Tales, det er jo det blad, som han skrev de fleste af sine historier til. Det er også en beskrivelse, eller en genre, er det blevet til, hvor han, for det, den slags ting, han skriver, han har skrevet sådan et essay, der hedder Supernatural Horror in Literature, hvor han prøver at forklare, at det er anderledes end de der gamle dags gyserhistorier, hvor der er godt og ondt og spøgelser og vampyrer. Det her, det er mere sådan en følelse af, at der sådan basalt set noget galt med verden. Det er den der uhygge ved, næsten livet. Så 10 bøger. Jeg har en masse noter her med, hvad jeg skal sige. Så grib en kop kaffe. Lovecraft, han elskede kaffe, så det vil være passende, så mens vi går igennem listen her. Den første, A Night in the Lonesome October af Selassny, det er noget for årstiden, som titlen jo ligesom antyder, oktober. Og Selassny, han skriver ikke ligesom Lovecraft, men han trækker sådan elementer fra Lovecraft ind. Og derfor så bliver hans fortælling, det bliver det, man kalder Lovecraftian, der er nogle forfattere, som de bliver sådan til en ting. Man snakker om, vi har fået et Orwellsk samfund fra George Orwell, og man har haft en slem oplevelse op på kommunen og kalder det rent kafkask efter Franz Kafka. Og sådan er der også det her med Lovecraft. Der er nogle af hans historier, som, eller hans temaer, som folk genbruger. Den her, foregår som sagt i oktober måned. Der er et kapitel til hver dag i oktober måned, så man kan sådan bruge den som julekalender. Det er lidt sent i år, men altså, ellers så kan man læse et kapitel om dagen hele vejen frem til Halloween. Og der er, som man kan se her, altså hovedpersonerne, der er en kat og en hund, og deres ejer hedder Jack og Jill. Og så tænker man, det er jo det der børnerim, men der er sådan lidt andet, fordi Jack, han har noget med en kniv, og der er noget monster i kælderen, og der er et monster i spejlet, og men der er et eller andet spil i gang, som har været udspillet før, og
det er så dyrene, der snakker sammen. Jeg vil sige, menneskerne er sådan set lidt bipersoner i det, og efterhånden som der dukker flere og flere medspillere op i det her spil, så begynder der også at dukke flere dyr op, der slanger, ugler osv., og man begynder sådan at få en idé om, hvad historien er. Jeg skal ikke sige mere om handlingen, men altså, der er vampyrer, der er detektiver, tågefyldte gader, hemmelige rum, og der er monstre, og det er sådan hyggelig uhygge. Så. Men over til den rigtige uhygge, må man sige, kaldet fra Cthulhu. Altså, dengang, hvor jeg startede med at interessere mig for Lovecraft, der boede jeg jo sådan i et provinshul, og det vil sige, den eneste bevis, vi havde på, at der var avancerede livsformer derude, det var sådan en lille, ja, lidt mindre end den her, og meget tynd hæfte, som vi så fik inden fra Fantask, hvor man så kunne læse om, hvad man kunne bestille med posten, når man boede meget langt væk. Og en af de ting, der stod der i, det var noget om et rollespil, som hed Call of Cthulhu, og der var noget med, at man skulle være opdager detektiv i 20'erne og 30'ernes USA. Og jeg tænkte, det er jo lige mig, jeg kan godt lide detektiver og sådan noget cinema noir og sådan noget der, så... Men der var meget langt til Fantask der, så jeg tænkte, at jeg går på biblioteket, og der var absolut ikke, hverken på engelsk eller dansk eller noget som helst, nogen bøger af Lovecraft dengang. Så i 80'erne, der kom jeg så endelig tæt nok på Fantask, til at jeg sådan lidt inspireret af Metallica, som havde brugt nogle af hans historier som titler i deres sange, så kunne jeg så komme herind og købe de der gamle Grafton paperbacks. Jeg tror faktisk stadigvæk, at de kan få sig inde også, men der var stadig ikke noget på dansk. Det kom så i 90'erne, hvor det kom på Interpresse og Egmont, oversat af en, der hed Martin Hansen. Det viser sig, at det var et dæknavn for Marvel Morten. Jeg kan huske, at jeg har snakket med ham et par gange om det der med at oversætte Lovecraft, og han sagde, at det var virkelig hårdt arbejde, og hver gang man kiggede i ordbogen for at finde ud af, hvad et ord betød, så stod der altid arkaisk, altså som gammeldags, ikke brugt længere. Og det er Lovecraft. Det, enten vil sige, kan man lide det, eller også kan man ikke lide det, men han elsker de der gamle, mærkelige ord. Så derfor er det er hårdt at skulle oversætte dem. Der har været et par tilløb. Thomas Winter har det der fanzine Nyarlathotep, som har bragt nogle oversættelser, og jeg tror stadigvæk, det kommer ind imellem. Han plejer at sige, at det kommer, når der er materiale nok. Og Henrik Harksen har lavet sit lille forlag, Henrik Harksen Productions, hvor der også er kommet noget Lovecraft-relateret og nogle fagbøger omkring Lovecraft. Men det er først nu, Kandor, de har lavet den her oversættelse. Jakob Levinsen har taget livtag med det svære sprog, og jeg synes, han er sluppet rigtig godt fra det. Og den her viser også, ligesom hvad der er sket med Lovecraft, at han er gået fra at være en kultforfatter til at være kommet så meget over i mainstream, at han for eksempel bliver nævnt i Politikken, og Weekendavisen efter tredje bind var udkommet anmeldt ham også. De snakker godt nok om, at der var nogle stavefejl i den, og det var muligvis dårligt redigeret, men da anmelderen selv ikke kunne stave til Edgar Allan Poe på den rigtige måde, så tænker jeg, ja. Det er okay. Jeg vil i hvert fald anbefale at købe dem, hvis man gerne vil læse Lovecraft på dansk. Hvad skal man starte med? First things first, but not necessarily in that order, som Dr. Who siger. Kandor havde valgt at starte ud med Cthulhu kalder, som den kommer til at hedde på dansk. Det er jo der, hvor Lovecraft han for alvor ligesom finder sit fodfæste. Det er der, hvor han begynder at udvikle den her Cthulhu Mythos, som man kalder det. Der er et par andre gode, det kunne være Pigmans motiv, tilfældet Charles Dexter Ward, de er også rigtig gode. Steder, hvor man ikke skal starte, ved Vanvidets Bjerge, som er titlen på bind 2. Jeg ved fra flere af mine medfans, der har prøvet at starte op på at læse Lovecraft, og også den store Lovecraft-scholar, S.T. Joshi, siger, den skal man ikke starte ud på, der er alle mulige chancer for at gå død i den. Så først, ligesom når man skal løbe en halvmaraton, starter på små distancer, så kan man bygge op, og så til sidst den. Jeg skal lige, apropos, hvorfor det så er vigtigt, at man begynder at træne allerede nu. Jeg vil sige, vi har den her, hvis man nu godt vil læse Lovecraft på engelsk, så er det den her meget, meget flotte Call of Cthulhu af en fyr, der hedder, jeg ved ikke, om han er amerikaner eller franskmand, men Barringer eller Barringer, som har illustreret det her. Han arbejder i øjeblikket på en udgave af At the Mountains of Madness, så
derfor så gælder det om at træne, så man kan læse den, fordi det er virkelig, virkelig flot. Hvis vi for eksempel ser her, så er det Louisianas sumpe, der er en gruppe, der holder et mystisk ritual for at påkalde sig et eller andet. Det, ja. Lovecraft er ikke bare kultforfatter, han er også en forfatter, hvor der ofte er en eller anden kult, der forsøger at få fat på noget med tentakler ud fra en anden dimension. Sidebemærkning. Jeg kalder ham Cthulhu, vores yndlingsmonster der. S.T. Joshi påstår, at i virkeligheden så skulle han hedde noget i retning af Cthulhu, fordi at hans navn er, det er noget, der ikke er beregnet til at skulle udtales af menneskelige stemmebånd, men jeg er sådan lidt for gammel til at skulle lære noget nyt, så han hedder Cthulhu. BPRD er den næste, Hell on Earth. Lovecraft, han har haft indflydelse på mange dele af populærkulturen. Der er noget sådan direkte metalbands, der bruger hans titler og hans monstre i deres numre. Og så er der sådan lidt mere, hvor han bare har inspireret ting i populærkulturen, hvor det måske ikke lige er indlysende. For eksempel Buffy the Vampire Slayer, Welcome to the Hellmouth, del 2, som starter med, at bibliotekaren Giles, han prøver at fortælle Buffy, hvordan verden egentlig hænger sammen, og det er ikke startet som paradis, det er derimod startet med, at der var en masse monstre, som regerede verden, og så på et tidspunkt mister de grebet om verden og bliver trukket ud i andre dimensioner, og det eneste, der er tilbage nu, det er nogle mærkelige artefakter og spells og den slags. Og Mike Mignola's Hellboy har lidt af det samme. Han bruger også de her Lovecraftske monstre, der lurer derude, og som nogen prøver at kalde ned. Og som han siger, altså i gamle dage, eller det Mignola, der siger om Lovecraft, at før ham, så var det kampen mellem godt og ondt. Efter Lovecraft, som er ateist og derfor ikke har det samme med, om der er gode og onde, så er det virkelig bare monstre, vi ikke rigtig kan forstå, og det bedste, man kan gøre, det er egentlig at prøve ikke at blive set af dem, fordi så bliver man spist, eller bliver vanvittig ved tanken om, at de rent faktisk eksisterer. Hellboy, som navnet antyder, så har han jo sådan lidt tilknytning til det der med det gode og det onde, men på et tidspunkt så valgte man at lade Hellboy og hans Bureau of Paranormal Investigation, eller hvad det nu er, BPRD står for, deres veje skilles, og så får han sådan en lejlighed til at folde det her Lovecraftske univers rigtig meget ud. Og det vil sige, der var for år tilbage, der kom Darryl Schweitzer med sådan en antologi af historie, som hedder Cthulhu's Reign, som er, hvad nu hvis det ikke går, som det normalt går med, at næsten er ved at påkalde de her monster, men i sidste øjeblik, så bliver den, der påkalder dem, spist, eller der går et eller andet galt, og så pyha, og ja, nogen havner stadigvæk på sindssygeanstalten, men det er okay. Her der er vi nået et skridt videre. The shit has hit the fan. Monsterne er kommet ind, og der ligger monster alle mulige mærkelige steder, man skal prøve at bekæmpe dem, eller finde ud af, hvad gør man, når man ikke længere er øverst i fødekæden, og det kommer der noget rigtig godt ud af. Noget af det, jeg godt kan lide ved BPRD, det er, at den handler meget om de mennesker, der er med i den her kamp. Altså selvfølgelig er der store scener, hvor de kæmper mod monsterne, men det handler lige så meget om menneskerne og den måde, de udvikler sig på. Så det er rigtig godt. Så er der nu, hvis man gerne vil ofre lidt ekstra og godt kan lide at læse Lovecraft på engelsk, så er der den her Klingers annoterede. Det her, det er bind 2. Og den er bygget på, ligesom den danske oversættelse, så er den bygget på nogle tekster af S.T. Joshi. Han har simpelthen gået dem alle sammen igennem og fundet ud af, hvad er den korrekte tekst for det her. Joshi har også selv udgivet en samlet værker af Lovecraft, og den har fodnoter. Det er sådan noget med, i det håndskrevne manuskript står der A, og i det maskinskrevne står der An, og her står der The, og det gjorde der ikke i den her. Det er lidt kedeligt. Klinger er til gengæld ikke kedelig. Han elsker fodnoter. Der er simpelthen, jeg tror, altså Terry Pratchett, Sidney Padua, med hvad der er, Babbage og Lovelace, som jeg nogle gange kommer til at kalde Ada Lovecraft i min egen podcast. De kan godt lide fodnoter, men han går virkelig ind i det. I den første udgave af det her, der var forord
som inklusiv fodnoter. Jeg tror, det er omkring 70 sider. Det er meget overvældende. Og han har lavet det også med Dracula, med Sherlock Holmes og med Alan Moore's Watchmen og flere andre ting. Så hvis man godt kan lide at få en masse baggrundsmateriale med, mens man læser, så er det her lige det rigtige. Den første af dem, der er en masse mythos-historier. Den her, den siger Beyond Arkham, og det er fordi, at Arkham er en af de vigtige byer i hans Cthulhu-mythos. Den her er nogle af de historier, der fra før han rigtig begynder at udvikle sine ting. Nogle tidlige historier, og så er der nogle fra hans periode, hvor han bor i New York. Han var nemlig blevet gift med en jødisk kvinde, der hedder Sonja Green, som han har mødt i amatørjournalistik. Det er sådan en slags tidlig blogging, bare uden computer. Deres ægteskab gik ikke så godt, og Lovecraft han kunne ikke finde arbejde i New York, så det var slet ikke ligesom hjemme i New England, hvor han kom fra. Så den indeholder også nogle af de sådan lidt mere kontroversielle af hans historier. For eksempel The Horror at Red Hook, som jeg kommer tilbage til lidt senere. Men lad os lige kigge ind i den for at se nogle af de ting, som man kan møde. Så er der altså, vi kan se, der er tekster, og så er der fodnoter ud, eller det er ikke fodnoter, det er virkelig en sidenoter, fordi at ellers så vil der ikke være plads til teksten. Så det er ude i siden, og der er også typiske illustrationer med, altså i den her, det er for eksempel det er fra The Terrible Old Man, der er et hus fra Marblehead, som er en af de der fiktive byer, som Lovecraft bruger det. Det er i virkeligheden Kingsport. Vi har The Temple, som jo foregår mestendels ombord på en ubåd, og der er tegninger af ubåde og Wilhelmshaven, hvor ubåden her er sejlet ud fra. Hvis vi tager en. Her har vi The Rats in the Walls, som faktisk også er et godt sted at starte, hvis man vil starte med at læse Lovecraft. Der er nogle gotiske bygninger her. Og der er så også, skal lige se, der nederst på den her side, er der en note nummer 32 med navnet Schilderé. Og så er det, det viser lidt om mængden af fodnoter, fordi ude i maven her, kan man se, der er han nået til nummer 15. Så hvis vi bladrer, så er der faktisk 1, 2, 3, 4 sider. Og så kommer vi så frem til at få at vide, hvem Schilderé så rent faktisk er, som jeg ser her. Jeg fangede specielt hans navn, så, fordi i vores anden podcast der, Metal Breakfast Radio, der er det et af de bands, som vi godt kan lide alle sammen. De hedder Celtic Frost, som de har faktisk lavet en sang om ham, med Into the Crypt of Rays. Og her for nylig, mens jeg sad og var ved at tage noter til det her, så gik det op for mig, at de faktisk også synger om Yog-Sothoth, som er et af Lovecrafts monster i sangen Morbid Tales. En sjov ting her er så, at frontfiguren i Celtic Frost, Tom G. Warrior kalder han sig, men han hedder Thomas Gabriel Fischer. Han faktisk i en periode arbejdede også som assistent for en schweizisk surrealistisk maler, som hedder Hans Rudi Giger. Og det kender folk sikkert fra hans design af monstret i Alien. Og Alien er jo selv sådan en Lovecrafts fortælling, fordi at vi har de her monstre derude. De har ikke tilsyneladende nogen plan. Vi kan ikke rigtig forstå dem. Det eneste, vi kan gøre, det er at prøve at dukke os, og så håbe, at vi kan undslippe dem. Så det var Klingers. Og som jeg sagde, jeg vil vende tilbage til The Horror at Red Hook. Og det er fordi, at forordet til den annoterede her, det er skrevet af Victor Laval. Den første af dem, den her, der var forordet af Alan Moore. Han har jo også en del Lovecraftske ting. The Courtyard, Neonomicon og det meget ambitiøse Providence. Men det er ikke til at få lige i øjeblikket, så derfor springer vi dem over. Så tager vi i stedet for fat på Laval, som fordi at der nu er ting fra den her New York-periode med Lovecraft, så snakker han også om et af de kontroversielle emner med Lovecraft, nemlig at der er en del ting i hans historie, som man i vore dage vil opfatte som racistiske.
Og det, som han, der var på et tidspunkt, der kunne man dårligt komme på Facebook på H.P. Lovecraft Historical Society, fordi der var den der typiske polariserede amerikanske debat om, er det her godt eller skidt, og skal det hele forbydes, eller er det i virkeligheden bare noget pjat at hænge sig i. Lavelle, han har sådan en mere intelligent tilgang til det. Han snakker om, hvordan han selv, som han kommer som indvandrer fra Uganda med sin mor til USA, og læser Lovecraft som ung, elsker det, han læser. Så læser han ham igen som voksen og tænker, hvad er det lige, han skriver om sådan nogen som mig? Og det, som han siger, ja, det skal man lige være opmærksom på. Lovecraft har ikke en speciel venlig mening om de sorte mennesker. Han kommer jo fra New England, som er en del af trekantshandlen med slaver. Så man havde en kultur der, som måske ikke tilskrev dem så store evner. Og selvom han var sådan en, der søgte meget viden, og han prøvede at læse i Encyclopædia Britannica, den beskriver så også sorte mennesker på det tidspunkt, i den udgave, han sandsynligvis har haft adgang til, som dumme og dovne. Han får ikke meget hjælp der til at blive et progressivt menneske. Der, hvor det mere går galt for ham, det er, da han kommer til New York, hvor man kan sige, nu kommer han væk fra New England, og så kunne han jo lære noget nyt, men han bliver sådan lidt skræmt af det, og tingene går ikke så godt for ham i New York, så derfor så kommer der også noget, han kan heller ikke lige de andre indvandrere, der er der. Så det Lavelle, han så gør, det er, ligesom, han prøver at sige, jamen, okay, Lovecraft var nok uoplyst, han kunne måske have lært noget, han kunne være blevet bedre. Lad os prøve at lave en oplyst udgave af det. Så The Horror at Red Hook handler om en detektiv, som kommer på sporet af de her kultister. The Ballad of Black Tom handler om en sort mand. Det er samme historie stadigvæk, der fortælles, men bare fra den sorte mands synspunkt. Han møder så detektiven derfra på flere tidspunkter undervejs. Så det, man kan sige, det er, at det er et weird tale stadigvæk, og der er måske også, nu hedder detektiven han i The Horror at Red Hook, han hedder Tom Malone, så der er måske også sådan lidt jungiansk, at det her, det er så den sorte skygge af tingene. Så en, vil sige, og der, hvor at måske at Lovecraft jo havde fået at vide fra Encyclopædia Britannica, at de sorte mennesker er, vil sige, dumme, så får man ligesom også et andet take på det i den her historie, fordi Charles Thomas Tester, som han hedder i historien her, han har fundet ud af, at det sikreste, det er faktisk, når man møder ordensmagten, det er at prøve at spille dum, fordi hvis man prøver at være alt for smart, så kommer man bare i endnu større problemer. Så en lille sjov slutnote til den, det er, at der er en af personerne, der ender med at tage til byen Chepachet. Det er sådan en by, hvor Lovecraft også selv tog til. Lovecraft har også en lille bitte cameo-rolle i den her. Og Chepachet er så også kendt for, at der er en anden person, der har sommerhus der. Han hedder Fox Mulder, som nogen jo nok kender fra X-Files. Og vi bliver lidt i det samme. Lovecraft Country, den er jo virkelig populær, er det mit indtryk nu, fordi den er kommet op på HBO som serie. Jeg vil sige, hvis man godt kan lide, eller hvis man er typen, der siger, bogen var bedre, når man har set en film, så vil man kunne lide den her, fordi at den er bedre end HBO-serien, efter min mening. Hovedpersonen, Atticus Freeman her, han kan også godt lide Lovecraft. Han læser ham, og så får han at vide af sin far, at det er noget værre noget, og det er småracistisk, og han har ikke noget godt at sige om sorte mennesker. Men Atticus, han læser videre alligevel, og kan ikke, han kan ikke lade være med at holde af den her ting alligevel. Og så begynder Lovecraft jo at trænge sig ind i hans verden, ved at hans far forsvinder, og de skal til en by, der hedder Artham. Ikke Arkham, som lærer i Lovecraft, men Artham. Og man kan sige, det Ruff han gør, det er, at han bruger Lovecrafts univers til at sætte fokus på det sorte Amerikas historie, helt fra slaveriet op gennem Lovecrafts tid og frem til raceadskillelse, Jim Crow-lov i 50'erne. Og på den måde så får man både monstre, og samtidig så bliver man oplyst om, hvor slemt det egentlig har stået til.
Så det, jeg vil sige, det er svært, så HBO har så valgt at pille nogle af tingene fra, som jeg synes er synd. Blandt andet bruger de ikke der bogen her består af enkelte historier, afsluttede historier, men der er en sammenhængende handling i det. Det er sikkert også derfor, den vil være god som tv-serie. De bruger ikke titlerne, som jeg ellers synes er ret sjove, som Dreams in the Witch House, ikke witch som heks, men hvilket hus, og Dr. Jekyll in Hyde Park. Det eneste, man kan sige om den, spoiler alert, det er, der er ikke nogen sympatiske hvide mennesker i den her. Det skal man lige være klar over. Og jeg tænker, det er måske sådan Ruffs måde at sige tak for sidst til Lovecraft, når nu han aldrig har haft noget pænt at sige om sorte mennesker i sine bøger. Men at, jeg vil sige, noget af det, jeg har hørt om, hvor man kritiserer tv-serien, det er så lidt, at der måske er blevet for lidt Lovecraft i den, og for meget, jeg vil sige, for meget det sorte Amerika. Jeg vil faktisk sige, jeg synes, det er synd, at man har taget nogle af de ting ud også, de historiske ting omkring slaveriet, og at der er nogle af de rigtig gode pointer, som han kommer med her, de er ikke med i tv-serien. Så derfor vil jeg sige, se tv-serien, forvent ikke, at nødvendigvis, det er en god horror, det er ikke nødvendigvis Weird Tales på Lovecrafts vis. Altså, men jeg vil faktisk sige, den bedste Weird Tales, det er det afsnit, der foregår i Korea, som egentlig ikke har ret meget med bogen her at gøre. Ja. Det var Lovecraft Country. Nu til noget knap så tungt, vil jeg sige, Charles Stross. Lovecraft, vil jeg sige, der er et eller andet med ham og computer, hvilket er sjovt, fordi at der var ingen computer dengang. Vil jeg sige, Alan Turing, som man siger, er ligesom er computeren, den moderne computers far. Han udgiver sit paper on computable numbers 1936, det er over før Lovecraft han dør. Men der er ligesom et eller andet i det der med, at man har de her forbudte bøger, hvor man bliver vanvittig af at læse. Der er et eller andet, som tiltaler IT-nørder. Ligesom sådan, at de skal sidde og kigge ned i kode, som andre har skrevet, og som ingen forstår, og de ved, det vil skabe død og ødelæggelse, hvis de ikke forstår det. Så er det, at sige, Lovecrafts univers, det er jo et open source univers. Altså, når nogen hører open source, så tænker de, det er sådan noget med gratis software, men det er faktisk mere det, at man kan tage et stykke kode, og så kan man skrive det om, og så kan man lave sin egen version af det. Og det er det, som Lovecraft han gjorde. Han opfordrede simpelthen andre folk til at bruge hans univers, at bruge hans figurer, de forbudte bøger som Necronomicon og så videre, og bidrage med deres eget. Så for eksempel Conan-forfatteren Robert E. Howard bidragede med Unausbrechlichen Kulten af von Jungst, og Robert Bloch, som senere blev berømt for Psycho. Han har en historie, der Lovecraft har skrevet en historie, hvor han slår ham ihjel, og til gengæld så har han så sendt et brev til Bloch, som giver ham tilladelse til, at han må godt slå ham ihjel i en af hans historier, og det gør han så også. Så man siger, så computernørdmæssigt, så er Charles Stross også den helt rigtige til at tage det her tema og løbe med, fordi at han, før han blev forfatter, så skrev han for forskellige computermagasiner om Linux og den slags open source. Bøgerne her handler om, ja, i hvert fald i starten handler de om Bob Howard og organisationen, der kalder sig The Laundry. Det er også, jeg vil sige, sådan en hemmelig organisation, der godt ved, at der er monster derude, og de prøver at holde offentligheden væk fra det. Men modsat BPRD, hvor det er sådan mere sådan, hvad siger, US Marines, Navy Seals-agtige typer, der prøver at slås mod dem, så er det her, det er mere hemmelige agenter, det er, og så er det sådan take på moderne byråkratiske organisationer. Altså det er sådan lidt Q fra James Bond møder Dilbert. Og det kommer der noget meget morsomt ud af. Den første her, The Atrocity Archives, blandt andet, hvor man er ude, ligesom man har, jeg vil sige, inden for hacker, så snakker man om rigtige hacker, og så det, man kalder script kiddies, som er sådan nogen, der finder et script ude på nettet, og så prøver de at køre det, og så har de hacket sig ind i virksomheden. Men de ved egentlig ikke noget om sikkerhed og sådan noget. I de her historier, der har de der ting, man gør ude på nettet, de har sådan nogle afledte effekter, som at de også har sådan en overnaturlig effekt. Så lige pludselig så har man ikke bare hacket Pentagon, men man har også påkaldt en dæmon. Det ting i den stil, det skulle man helst prøve at undgå, og det kæmper de så for.
apropos nettet, så har Strauss også skrevet en anden bog, der hedder Rule 34, som refererer til den der regel om, at hvis man kan forestille sig noget, så er der porno om det på internettet. Den er rigtig underholdende, den bør man også læse. Efterfølgende til den her, der The Jennifer Morgue, der begynder Strauss så rigtig at rulle spion-temaet ud. Han har noget med en superskurk og en hemmelig ø, og sender en agent ind, og der er som møder en kvinde, og det lyder som ligesom plottet til en James Bond-film, men Strauss, han har både noget humor og et godt plot-twist i ærmet til den, så den er meget underholdende, den bør man læse. Så, ja, nu vil vi lige se. Der er jo Lock and Key af Joe Hill. Jeg vil sige, det er en af Lovecrafts rigtig store fans, det er jo den amerikanske gysermester Stephen King. Og Joe Hill her er jo søn af ham, men skriver under det her navn. I starten for ikke at blive sammenlignet med sin far. Den anden søn, Owen, han skriver under navnet King. De har også begge to lavet nogle historier sammen med deres far, som jeg tror, den med Owen King lige er på vej at komme som tegneserie. Der er sådan lidt en parallel mellem Stephen King og Lovecraft. King har sådan nogle små hilsner til ham. Jeg mener, det er Needful Things, hvor det sådan antydes, at en af butiksejeren, der han i virkeligheden er en Nyala Totep, og der er flere andre sådan små referencer til Lovecrafts monster. Og en anden ting, de begge to godt kan lide, det er at finde på byer. Stephen King, han bor i Bangor, Maine, men han har så skabt sin egen udgave af området, som så hedder Castle Rock. Og Lovecraft har jo skabt Arkham, som er baseret med sådan lidt på Salem, og han er, som jeg snakkede om tidligere, Kingsport, baseret på Marblehead, og Dunwich, som er baseret på en by, der hedder Atoll i Massachusetts, og Innsmouth, som er baseret på Newburyport, så de kan godt lide det der med at skabe bøger, og Lovecraft boede i byen det meste af sit liv, bortset fra perioden i New York, så bor han i noget af Providence, og han siger om den, I am Providence, and Providence is myself together. Han elsker det sted virkelig, og I Am Providence, det står faktisk på hans gravsten. Ikke hans oprindelige gravsten, men sådan en, som fans har rejst for ham en gang i 70'erne. Så man vil sige, hvis Lovecraft er en by, så tager Hill det jo så et skridt videre, og den første hedder Welcome to Lovecraft, fordi det foregår i byen Lovecraft. Og ellers så historierne, vil sige, er sådan meget kingsk-agtig, fordi Joe Hill skriver meget som sin far, så derfor, selvom han var under andet navn, så får man straks en fornemmelse af, at der er en familielighed. Han har de her tre børn, som har mistet deres far under nogle dramatiske omstændigheder. De flytter så tilbage til New England, til Lovecraft her, for at overtage et hus, der har været i familiens eje. Og inde i det her hus, der er der så nogle nøgler, og nogle af dem kan åbne døre, nogle af dem kan åbne ting i hovedet på mennesker, og der sker mystiske ting, og det minder måske lidt om It af Stephen King, fordi at de her børn, de er sådan lidt outsider, og der er noget ondt, som lurer ned under byen, og man Joe Hill er sådan typen, der ligesom sin far, han tager læseren i kraven og siger, nu skal du holde af de her mennesker, du skal virkelig føle for dem, mens de kommer ned og konfronterer det her onde, og det er det, der gør Lock and Key sådan rigtig godt. Og så er der jo selvfølgelig, altså der er de her tegninger, som for eksempel her, bogstaveligt talt, som jeg siger, nøglerne kan åbne ting. Det er rigtig, rigtig godt. Så har vi, når nu man snakker logik og videnskab, det var Lovecraft helt vild med, og han kunne godt lide engelske gentlemen, så det burde jo ligesom være, altså han betragtede sig selv som en engelsk gentleman. Når hans klassekammerater rejste sig op og sang The Star Spangled Banner, så rejste han sig op og sang God Save the King, fordi at han betragtede sig sådan, som en engelsk gentleman. Så det burde være lige til at lade Sherlock Holmes og Lovecraft mødes. Det der kan vi sige, er lidt besværligt med at lade de to mødes, det er jo, at Lovecrafts historier kan
har noget ikke overnaturligt, men supernaturligt, eller hvad man vil kalde det. Der dukker monster op, og folk er som regel vanvittige, eller der er sket et eller andet, de er blevet spist, når det slutter. Holmes, det slutter som regel med, der er en logisk forklaring på det hele, der er ikke noget overnaturligt. Og så er det er Holmes jo allerede i den første historie, der siger han, at han er egentlig ligeglad med, om det er jorden, der drejer rundt om solen, eller solen, der kører rundt om jorden, fordi det har ikke nogen indflydelse på hans dagligdag. Så jeg tænker, at Lovecraft ville jo have fnyst det her, fordi han skrev om astronomi i sine unge dage og interesserede sig levende for det område. Så han ville sikkert mere holde af professor Moriarty, som jo skrev som Notes on an Asteroid omkring sine observationer af sådan en asteroide. Men Lovegrove her gør det rigtig godt med at finde ud af en måde, hvor man kan kombinere de to på. Men han starter ligesom i A Study in Scarlet med de to mødes. Watson er lige kommet hjem fra Afghanistan og leder efter et sted at bo. Og så tager historien et tidsspring, fordi i virkeligheden så er alle de der historier, vi kender som Sherlock Holmes, de er i virkeligheden bare dækhistorier for, hvad der i virkeligheden er sket. Og så det, man får her i The Shadwell's Shadows og de andre bind i serien, det er simpelthen historien om, hvad der i virkeligheden er foregået derude. Det er meget sjovt, og man får, jeg vil sige, han opfinder simpelthen nye historier, eller man får en forklaring på, det der i virkeligheden blev beskrevet som noget uskyldigt, det var i virkeligheden noget fælt og monstrøst. Så den er rigtig underholdende. Enten man kan lide Lovecraft eller Holmes. Så har vi The Whisper in Darkness. Det vil snakke om det der med, at jeg vil sige, det er ikke en bog, det er en CD. Snakker om Lovecraft, han interesserer sig meget for astronomi og det med himmellegemer og sådan noget. Og det er specielt inspireret den her historie, The Whisper in Darkness, at man på det tidspunkt lige har opdaget planeten Pluto. Jeg tror ikke, man på det tidspunkt har navngivet den endnu. I hvert fald, men det der med at navngive planeter, det er også et svært arbejde, som altså i 1781, der opdagede Herschel en planet, som han mente, den skulle hedde George, efter den engelske kong George, og efter yderligere arbejde blandt folk, der navngiver planeter, så kom den, som Stephen Fry siger, til mange skoledrenges glæde, så kom den til at hedde Uranus, og det er der jo kommet mange jokes ud af siden. I det her, der man snakker om, på det tidspunkt omtalte man som Planet X, eller Lovecraft, han bruger den så som inspiration til planeten Yoggoth, hvor der er nogle væsener fra. Udover det her med astronomi, så er der et andet islet i den, som har med teknologi at gøre. På det tidspunkt, der har man lige fundet ud af noget omkring med at optage lyd på sådan nogle vokscylindre, som ikke helt ulige gramofonplader, men det er sådan ligesom tidlig diktafon, og når jeg siger det, så afslører jeg også, hvor gammel jeg er, fordi det er sikkert ikke så mange, der kender en diktafon, men en tidlig form for voicemail i hvert fald. Jeg tænker altså, hvis Lovecraft havde levet i dag, så havde han selvfølgelig været sikkert blogger eller YouTuber eller et eller andet, fordi han kunne godt lide de her nyopdagelser. Der er også et andet vigtigt element i handlingen her, det er fotografier og så videre. Det der er sjovt med, at selvom vi får bedre og bedre kameraer, så bliver de der overnaturlige væsener, de bliver ved med at dukke op på sådan nogle grynede fotografier. Der er et eller andet sjovt der. Dark Adventure Radio Theater, som laver de her, altså de kører stilen som sådan en gammel radioteatershow, inklusive fake reklamer, hvor de snakker om produkter, som ikke findes. Nu har jeg taget mit eget eksemplar med her, fordi så tænker jeg, at vi kunne også lige se. De har lavet en hel masse af de her historier. I starten der kom de som CD'er i sådan CD-bokse, men de elsker at komme ekstra materiale i, og til sidst så var det sådan, at når man åbnede dem, så er det puff, og så var der ekstra materiale ud over det hele. Så nu er man gået over til de her plastiklommer, altså de ser ikke så sexet ud, men til gengæld så er der plads til endnu mere materiale indeni, så hvis vi kigger ned i den, så kan vi se, at det er så selve CD'en. Så er der en, som jeg snakker om, reklame for Edisons optageteknikker.
Der er et billede af et væsen, som er blevet observeret, som har noget at gøre med handlingen her. Og der er et telegram, fordi det var jo sådan, man kommunikerede dengang. Så det her var jo højteknologi på Lovecrafts tid, ikke? Vi andre kan godt sådan tænke sådan, hold da op, det er jo godt nok gammeldags. Så der er også sådan et moderne foto, eller moderne var det i hvert fald dengang. Og så er der også et falsk avisudklip, eller hvad man skal kalde det, som handler om den her 9. planet, der er blevet fundet. Og det er, måske, det er helt gennemført. Der er også en historie på bagsiden, som man kunne tro, det var revet ud af en rigtig avis. Noget, der er sjovt ved The Whisper in Darkness her, det er så også, at meget af det handler omkring, eller meget af handlingen drives af det her, de her vokscylindere med beskeder, der bliver sendt frem og tilbage. Og den er indspillet her, mens at verden har været lukket ned på grund af coronavirus. Så faktisk så er den blevet til ved, at alle skuespillerne har optaget tingene derhjemme, og så har de sendt tingene ind, og så er det blevet redigeret sammen. Og det giver faktisk en rigtig sjov måde at fremstille handlingen på. Den kan jeg anbefale. Jeg kan anbefale alt, hvad der kommer fra Dark Adventure Radio Theater. Det er rigtig godt. Lad os se. Jeg skal også lige nævne, selvfølgelig nu vi har fat i The Whisper in Darkness, så er der det H.P. Lovecraft Historical Society har været ude og lave nogle Lovecraft-film. Den første af dem, Call of Cthulhu, den er sådan, baseret på, hvis nu man lavede en stumfilm på det tidspunkt, hvor historien blev skrevet, hvordan ville historien så blive fortalt? Så det er meget interessant, underholdende måde at se det på. Den anden, The Whisper in Darkness, den er som baseret på den idé, at hvis nu Lovecraft var blevet manuskriptforfatter i Hollywood, så kunne han have lavet det her manuskript til den her film. Det interessante ved det er så også, at man så har klippet filmen i det tempo, som film fra dengang var blev lavet i, og det betyder, at det foregår noget mere langsomt, end man er vant til. Men altså, hvis man er sådan en type, der ligesom mig for eksempel godt kan lide gamle Universal monsterfilm, så er det lige det rigtige at sætte på i hjemmebiografen. Det var de ting, jeg havde udvalgt, 10 ting. Jeg håber, der var noget, der kunne inspirere folk enten til at læse mere Lovecraft, eller måske prøve at starte op på det. Ha' en god dag, og når stjernerne står rigtigt, må den store Cthulhu spise din husstand til sidst, så du kan nå at opleve alle rædslerne.